Hej til YouTube og velkommen til. I dag skal jeg spille noget mere Bedwars med Cornelius igen, og det her det er episode 2 af Bedwars. Og I må undskylde, at der ikke er kommet nogen en ude i lang tid, en Bedwars ude i lang tid, men det har jeg bare ikke lige. Ja, jeg har lavet Skywars i stedet for, så ja. Og i dag der, som sagt, vi spiller Bedwars, og ja, vi spiller bare Bedwars. Jeg vil gå over til Diamond. Ja, jeg tager med. Jeg har allerede blokket 2 blokke. Og YouTube, hvis I kan høre indgame-lyden, så er det, håber jeg det fint, men ellers så er det rip, fordi jeg har ikke sat indgame-lyd til min. Har du lige 2, der røg ned? Ja, det er jo sjovt nok mig. Og den er skrevet mig med fucking fireball. Jeg troede, de røde, de kom her til. Skal de passe på røde? Der er nogen, der ikke vil have os midt. What the heck? Det er grøn, der ikke gider have os midt. Røde, de angriber. De var lige ved at angribe. Hvem Diamonds allerede? Jeg har lige fået 5 Diamonds. Ej, jeg er mega til. Det var ligesom. Jeg har vel optaget en Bedwars video, men så for det første så laggede det for meget. Og så snakkede jeg næsten ikke. Jeg troede lige. LOL, er det ikke sjældent? Jeg ved ikke om man kan få. Jeg har lige fået en seed. Et seed. Mærkeligt. Okay, røde, de angriber. Ja, jeg har dem. Cornelius, jeg tror ikke man kunne få et seed, så jeg gemmer det bare lige. Så er det. Jeg går bare oven midt. Jeg skal ikke svare. Midt on fire. Jeg beskytter bare. Jeg kan godt tage rød, men nej. Grøn de ser gul ud, og næsten alle fra grøn når. Grøn er ved at bygge over til os. Jo, det er de. Jeg tager gul ud. Nej, så kommer jeg til at hoppe ned, selvom jeg slår en gul. Jeg vil have så rød ud. Skal jeg komme og hjælpe de mange? Fuck. De er så kraftige med fireballs. Jamen, fireballs kan ikke smadre det der, så det er meget godt. Jeg skal nok tage dem. Ja, prøv. Du kan ikke køre op i mig. Sådan. Jo, jeg kan godt blive højere op end dig. Yes. Nej, fuck. Jeg nåede lige at smide min ting. Ja. Nej, de kan komme flækkers nu. Ja, han røg ud over, men de kan komme flækkers nu. Der er en vej. Lige når det passer. Ja, og det var mig, der lavede den. Nu har vi også en til Diamond. Ej, de smadrer vej. De smadrer vej. Jeg bygger vej, og de smadrer vej. Jeg tager mig ud! Det lagger ved mig. Det lagger ved mig. Undskyld YouTube for den her lag. Det er ikke så godt. Over til der. Det må jeg lige undskylde YouTube, det her lag. De angriber. Og med det YouTube, mit redigeringsprogram,
Altså, Movie Maker, jeg skal have et nyt i din movie, og ikke et skrald. Men ja. Der er en rød inde i vores æg! Ja, det er derfor, jeg ikke spawner. Nå, nyt game. Jeg rører sådan Nyt game. lidt game. Men YouTube, mit redigeringsprogram er fucked. Jeg tror en 3v3, det er dem, jeg er bedst i. Ja, YouTube, mit jeg skulle væk. Men YouTube, mit redigeringsprogram gider ikke at save, når jeg klipper i det, så derfor er videoerne sådan lange og sådan noget. Men jeg får et bedre redigeringsprogram med tid. Det var bare lige fakta. Vigtig viden. Ligegyldig info. Ja, vigtig viden. Rigtig info. Og nej, jeg har glemt at lave thumbnail til min Bedwars video. Det skal jeg også lige lave. Wow, der var mange, der bare begyndte at løbe foran. Ja, men jeg er svært til at løbe baglæns. Vi ses over midt. Okay. Ja. On midt. Sådan der. Okay, jeg dækker lige vores. Jeg er midt. Og der er ikke nogen på vej hen til midt, så jeg har midt for mig selv. Jo, en af vores er. Ja, men af andre teams. Af andre teams. Ja. Vi skal passe på grøn. Jeg dækker lige vores bedste lidt mere. Vi skal have træ rundt om vores seng. Eller obsidian. Vi skal have obsidian. Så vi skal bare farme obsidian til det. Det er det første, vi skal have fra Emerald. Ja. Det er det første, vi skal have fra Emerald. Og så skal vi også have stiger på. Det er for noget godt. Ja, det kravler de bare op af dem. Nej, lige så tager det længere tid at smage smadre. Ja, så skal de jo smadre stiger. Ja, det er nemlig det. Der var allerede faldet nogen over en midt. Midt on fire, mand. Sådan, nu har jeg 4 emeralder. Emeraller. Okay, rød, de angriber. Ved det. Jeg er på vej tilbage. Jeg lader en trap på. Ej, vi skulle have en diamant nu, og så bare stå på vores sø og købe den der trap der. Nej! Gul er mega dum, fordi vi kan også tage gul ud nu. En af vores teammates er mega god. Ja, han er pisse god. Den er on fire! Jeg er over ved rød. Okay, jeg besætter vores æg. Men der ser ud som der er nogen, der kommer. Det. Okay, der kommer en grøn. Jeg har ham. Der kommer lidt. Nej, han får mig. Nej. Yes, det var godt, det kom. Yes. YouTube så sagt, altså det er sådan lidt svært at snakke til jer, når vi er så koncentreret. Og det er sådan, når man snakker så, ja, det er sådan, ja, man koncentrerer sig meget om sit spil, fordi at, der var lige noget, der kom op. Nej, de fader vores vej. Virkelig. Hvor grønt skal ned. Men ja, YouTube, sådan er det jo. Der er mange, der ikke bare sidder og snakker med sig selv, altså, når de så spiller. Gør du det, Cornelius? Snakker med dig selv?
Og det er ikke sådan, at man bare siger, Og det er så, ja. Jeg laver min egen trap, fordi jeg er god til at lave traps. Okay, vi jagtede lige grønt væk, og det var 2 mod 1. Okay, jeg til slut mod rød de angreb, og jeg er jo rød de angreb. Man is angry. Men YouTube, hvis I har set Westers FIFA, en af mine gode venner, så har I nok hørt alt, at han har sagt om det gameplay og sådan noget. Okay, der kommer det. Wet on fire, man. Brum. Ej, fuck, han fik mig ned. Der er noget på mig. Fuck. Lol, jeg troede det, jeg byggede bare. What? Han tippede så automatisk op. Hacker. Vi skulle have købt en trap. Ses. Jeg er død. Nak ham. Han har kun 5 HP tilbage. Nakker jeg. Ej, jeg har nakket ham. Det kan jeg bare se. Okay, skal vi lave den game? Ja. Okay, jeg hopper ud. Men YouTube, jeg vil lave en ny serie herindefra. Eller ikke indefra, hvad den hedder, Hypixel. Jeg vil lave en serie inde på Super Awesome. Som måske er nogen, der kender. Hvad for en server er det? Jeg aner det ikke. Jeg har måske nogle server, men jeg ved heller ikke helt, hvad for en endnu. Hvad er det? Ej, jeg kommer til at løbe frem igen. Jeg fik kun én. Vester er syg til I har fået en. Der bare tænker på ikke at komme ind. Han er en hollænder. Jeg er træt. Ej, jeg har ikke nok blocks til midt. Jeg kunne lige få nogle af mig her. Nej, jeg ser om jeg kan tage springet. Nej, jeg glemte at hoppe. Blå har allerede været midt. Skal lige dække vores æg egentlig? Jo. Og jeg har bare sådan en helt vild lyst til chips. Lol, der var en grøn, der bare hoppede, og så ville han se, om han kunne få mig, det gjorde han ikke. Kram, larm. Okay, der kommer en. Kram, larm. Kram, Men han hacker! Du er syg! Bum. Ja, det tror jeg lige grøn tæk. Sådan der. Vores æg er dødt. Dang it. Men jeg har flækket grøn. Den går efter mig! Jeg er fucked. Bare nu, jeg tror det her det bliver den sidste. Tager vi ikke den sidste, Cornelius? Så er ny, eller hvad? Ja, den sidste. Okay. Ej, det bliver bare nogle dårlige lige. Det var bare så hurtigt. Vi må holde os i live. Hvis vi dør hurtigt, så tager vi lige 2 mere. Okay, jeg kan bare fuld spam på alle øer. Du gør en
Nu har jeg blandet det så. Det var lidt fuck. Jeg håber ikke, at YouTube de lægger mærke til det. Min far kom bare lige ind. Og så sagde han, at han havde blandet kødsovs. Men YouTube, I må lige undskylde. Jeg ser lige, om jeg kan klippe det fra. Ej, jeg har ikke flere blogs. Oh my god. Du må lige få nogle af mig her. Nej, jeg tager mig selv. Vi skal bare hurtigt her ind. Rød, de angriber. Nej. De går ud. Det må vi overtage. Jo, rød, de vil gå hen til os. La. Ej, fuck, jeg ved en rød. Rød, de angriber helt meget. Okay, der er en grøn, at de vil bygge over. Jeg er ligeglad med, at jeg kun har en EM. Jeg flækker ham her. Den gule, nej, det gør også ikke. Jeg vil have taget gul ud, men de nåede at blokke deres væg, inden jeg nåede det hen. Lige rød æg. Altså, hvorfor ikke? Tog du lige rød ud? Ja, jeg tog lige rød. Og køb lige en fireball. Ej, for sejt! Gul, lige har intet. Ja, man kan bare se gul ud med en fireball. Ja, jeg prøver. Nej, han tog min fireball tilbage. Det var mig, der tog jeres æg. Fuck, okay, rød kommer og angriber. Sådan der. Hvordan vi her? Jeg tager en gul ud. Jeg tager gul ud, jeg tager gul ud. Jeg tager gul ud. Gjorde du det? Jeg har brug for hjælp, men jeg kan godt. Jeg kommer og hjælper. Jeg kommer. Wow, de er dårlige. Det er bare... Oh my god, der er en af dem, der skal bare prøve at bygge sig op. Nu bygger jeg mig bare op. Okay, de kommer og angriber. Fuck, han fik mig ud. Jeg kommer igen. Mange er vi egentlig på? Jeg har en M på mig, så jeg vil helst ikke dø. En hvad? En moral? Mm. Okay, nu kommer der bare sådan 3 gule efter dig. Ja. Der var en rød, der lige hoppede ned i mit hoved der. Ja, der er en rød, der er en hacker. Jeg har mistet lige mine 3 emeralder. Vi går på rød sø. Derhen er de. De er henne ved dem selv. Jeg synes, det ligner, at han hackede. Okay, nu går de alle sammen hen i shop. Hvem gul? Ja. Bare det gul ud. Okay, nu kommer alle gule. Og det er så lille. Jeg ved, hvordan man tager grøn ud. Vi skal bruge gul vej. Der kommer der rød! Yes! Nej, virkelig. Scheisse. Fuck. Miau. Jeg har taget rød. Jeg var bare... Lol, jeg slog en i går, og så
så døde han åbenbart. Så faldt han i void. Jeg slog ham. Og så gik der noget tid, så faldt han i void. Jeg er en af de røde døde. Hallo, jeg slog en, og han var... Og så løb han løb efter mig, og så røg han i void. Du fik kill. Jeg er så grøn ud. Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Det kan jeg ikke. Jeg har bare smidt mine emeraller. Eller mine dias. Okay, jeg har 3 emeralder. Diamant bliver snart opgraderet. I skal lige passe på, hvad jeg siger, fordi jeg kommer rød. Jeg har 2-3. Hvorhen kommer der en rød? Nej, ikke lige det. Ej, så du det der? Nej. Der var selvfølgelig lige et hul i vejen, så hoppede jeg. Jeg hopper jo, når jeg løber, og så hoppede jeg ned i hullet. Nå, det der hul der er. Ja. Nå, det er fordi jeg ikke har bygget helt. Okay, jeg venter lige på om... Okay, god lige fandme træls, så går bare hen og køber en masse fireboards, så fik jeg det ikke. Du prøvede ikke lige på noget der, hva'? Jeg vil bare prøve at snyde. Jeg vil bare prøve ikke at høre dig. Jeg overgår ikke lige til det. Jeg går bare... Oh my god, det er fandme flot hoppe det der. Jeg hopper bare direkte ud i voidnæsten. Jeg hopper og vil slå en rød ud, eller jeg vil hoppe op til ham. Og så rammer jeg noget der, hvor man noget af en ø, og så falder jeg bare noget pludselig. Det kan du ikke. Det kan du ikke. Okay, nu hurtigt at sige, jeg kan få obsidian. Jeg har fået obsidian. Ja, man skal have obsidian 2 gange, før det virker. Eller før man får fuld obsidian. Jeg tog bare det ned. 4 apparater, så jeg fik lige obsidian. Så fandme bare det her. Hvor mange apparater har du? Jeg har 3 på mig, og så har jeg nogle i min inventory. Eller inde i min... Okay, så put op obsidian. Gul obsidian. What, har du kun puttet obsidian der? What, der lå meget guld. Sådan der. Hvor meget er det nu, man skal bruge for obsidian? Nå, jeg har haft råd til obsidian i lidt tid. Jeg skal lige se, hvor der skal være obsidian hen. Yes, vi har obsidian over det hele i vores æg. Hvad? På vores seng, jeg mener vores seng, ikke vores æg. Er fuld obsidian nu? Yes. Nu skal vi have stiger. Jeg har næsten en stack. Jeg har masse. Jeg køber bare stiger nu. Jeg har mega meget iron. Jeg tror lige, jeg prøver at tage grøn. Eller høvl. Jeg har en mega god idé, hvad man skal med de her stiger. Du skal bare købe nogle, og så lige hvor der stiger, så skal du bygge blokke foran, og så skal du bare bygge stiger igen. Jeg tror godt, man kan det, mine idéer. Ej, fuck! Grøn, det havde fandme set mig. Prøv at tage grøn. Nej, man kan ikke lave min idé. Okay, grøn, de hælder.
Eller jo, det tror jeg godt, man kan. Jo, man kan vist godt lave en idé. Jeg laver lige. Ja. Ej, bare lige. Og YouTube. Ej, vi har overhovedet ikke snakket til mega lang tid. Det må jeg lige undskylde. Og så må jeg også gerne undskylde, hvis I kan høre baggrundsstøjen. Det tror jeg ikke, I kan, men... eller det burde I ikke kunne, men det kan godt være, I kan. Hvis I har gode ører. Okay, der er en rød deroppe. Det gør du ikke. Det gør du ikke. Kranalarm. Må jeg sidde rundt som en kran. Kranalarm. Det er bare lige lidt. Jeg fik en af de røde. Og jeg fik en emerald af det. Jeg fik den sidste røde. Godt. Og da, nu kan vi kun vinde. Nu køber jeg Iron Golem. What, vores teammate han har opgraderet nej, jeg har ikke råd til Iron Golem. Vores teammate han har opgraderet tidsvær. Det har han bare lige. Ja, jeg har over en stack guld. Jeg har over en stack guld. Jeg har snart råd til et uge. What, de mangler ikke særlig meget for Iron Golem. Ej, jeg kan blive placeret en Iron Golem på det. Iron Golem, her kommer jeg. Hallo, vi har mega mange Iron Golem. Nej, nu kommer jeg til at sætte en forkert. Oh my god. Okay, nu kan jeg få en bue, en overpower. Ja, jeg har over en stack af 13 guld. Må jeg få noget guld, eller jeg har en... Ja. Må jeg få det? Og her. Så kan du købe den der anden bue der. Den første guld. Den første bue. Nå, jeg skal også købe et jeg gemmer lige min bue, fordi jeg skal have noget mere. Har du iron? Nej, intet rigtigt. Okay, jeg skal lige se, hvad de der hvad det koster. 4 emeralder. Altså, jeg har den bedste bue i hele spillet. Okay. Jeg har set så meget. Jeg er nødt til at jeg har den anden bedste, og den er også fin nok. Iron Golem, Enderpearl. Vi skal Enderpearl, så kommer du, så kan du lette. Jeg har også Golden Apple. Jeg sætter en Iron Golem her. Så er det bare med at skubbe den ud. Okay, fuck. Kranalarm. Skal vi lige finde? Skal vi bare være træls og bygge et fort lige så... Nej, den er tæt på at falde ned nu. Nå, den kan ikke falde ned af sådan en der blok. Vi bygger et fort ligesom de andre gør. Hvem har også bygget et fort? Ej ja, det kan jeg sgu da godt se. Så er de bygget sådan en udkigsfort eller et eller andet. Det gør vi også. Okay, YouTube, det bliver en mega lang... Oh my god, jeg faldt ud over med 2 emeralder. Men YouTube, det bliver en mega lang episode, kan jeg sådan mærke. Så jeg har fundet på en måde, jeg bare kan klippe. Så ja, jeg klipper lige ind til,
at der kun er 2 hold tilbage, så hej til YouTube, og velkommen til tilbage af vores Bedwars episode. De angriber. Og ja, ro på, og vi er blå imod grøn, og ja, det bliver hårdt, fordi vi har bygget et fort, og sådan her, og så har vi bygget sådan en. Inde i her er der obsidian, og ja, det bliver mega fucking grineren, når det er, og vi skal nemlig kæmpe. Vi kæmper imod grøn, og det er fucking svært. Og de er pisse gode til blue. Ja, og det er altså, det er det, jeg har klippet også. What? Emerald er allerede opgraderet til 3. Ej, de fucker meget emeralder. De har emeralderne, vi skal gøre os klar. Fordi hvis vi ikke når nok med inden 5 minutter, så destroyer de vores æg. Destroy the egg. Egg, my friend. My friend. My friend. My friend. My friend. My friend. Ej, jeg dør. De kommer. Nej, Og de de flækker vores sted. De er mange. Jeg løb liv. Jeg tager ham. Nej, det gør jeg ikke. Jeg løber bare mod grøn. Okay, en er der til at vide. Yes, vi har en chance. Nej, jeg faldt ud over! Ja, der er 5 minutter til destroy. Okay, er du med på, at vi bare rusher grøn? Vi er ligeglade, vi rusher grøn. Er du med på det, vi er ligeglade, vi rusher bare grøn? Der er en for grøn, der er efter mig. Jeg tror, han er efter mig, så det er ikke så godt. Nej, jeg vil lige være få deres, jeg vil lige være få deres seng. Jeg var lige ved at få deres seng. Jeg vil lige være få deres seng igen. Kom nu, vi skal bare pace over nu. Nu vinder vi. Og YouTube, det kan godt være, jeg råber, men fuck, vi skal vinde det her game. Vi har knoklet. Og det er kun 2 tilbage. Ja, det er det. Ja, de har en iron golem, men de er i gang med at bygge. Tror jeg. Okay, de har set mig. Kom, der er en masse diamonds, der vil være. Nej, vi tager dem. De kan ikke skyde mig, det ved jeg. What? De er dårlige. Nej. Det kun når jeg løber lige ud, at de får mig. Nej! Jeg fik deres iron golem ud! Nej, vi var tæt på at få deres iron golem ud. Nej, jeg fik den! Jeg fik deres iron golem! Godt. Vi ses, jeg bygger mig en anden vej over til dem. Mens jeg forbliver. Bare tag dem, og så bygger jeg over til vores diamond. Eller så bygger jeg fra vores anden diamond over til dem. Hvad? Jeg røg ud. Vanvittigt. We fine. Det er vand. Vanvittigt. Ja. Ikke hvad der stod. Vand. Oh my, nej. What? Jeg har mange mystery box. Okay, jeg åbner lige en. YouTube, jeg åbner lige en. Jeg åbner mig aldrig, så jeg... Jamen, de udløber. Yes. Et horsepack. Nå, YouTube. Det var alt for den her episode, så I må huske like, hvis I godt kunne lide videoen. Dislike, hvis I ikke kunne. Så må I smide en kommentar. Og så skal I bare abonnere på kanalen, hvis I vil se mere af det her. Så vi ses. Bye bye.